Hvem er de 10 mest overraskende actionstjerner? Hurtigt spørgsmål. Da du så den lille uskyldige quizdeltager i Slumdog Millionaire, tænkte du så, at han en dag vil blive verdens mest overbevisende actionstjerne? Hvis dit svar er ja, er du en stor og fed løgner. Eller en, der kan spå fremtiden. Så skriv i kommentarfeltet, hvem du forventer er vores mest uventede actionstjerne. For da vi her på arkaden så Dev Patels røvsparkende transformation i Monkey Man, så tænkte vi, hvilke andre skuespillere har totalt taget røven på os og sprunget ud som den nye Sylvester Stallone. Når man i dag ser på Chris Pratt, virker det helt naturligt, at den karismatiske amerikanske helt var født til at være Marvel's Star-Lord og dominerer i store film som Jurassic World og The Tomorrow War. Men Chris Pratt startede sin karriere som den klodsede idiot Andy Dwyer i Parks and Recreation, som er en af de sjoveste karakterer i alt fiktion. So he's an idiot. Derfor var det også genialt set af casteren til Guardians of the Galaxy, at hvis man bare skruede på lidt få knapper, gemte der sig den perfekte action-superstjerne i ham. Emily Blunt var sidst aktuel i stordramaet Oppenheimer. Hendes start i filmbranchen var dog alt andet end eksploderende, da det var i filmen som The Devil Wears Prada, som vel er det modsatte af en actionfilm. Derfor var det også noget af et skifte, da hun inkarnerede den ikoniske Full Metal Bitch. You watch your language. I den geniale filmen Edge of Tomorrow. Og efter at have set den film, er jeg fuld overbevisning om, at den her kvinde fuldstændig kan gennemsmadre mig. Hendes actionkvaliteter har hun sidenhen bevist utallige gange i filmen som A Quiet Place og Sicario. Bob Odenkirk brugte det meste af sin karriere som komiker, indtil han fik skuespillergennembruddet som den slimede og korrupte advokat Saul Goodman i Breaking Bad-serien. Clearly his taste in women is the same as his taste in lawyers, only the very best, with just the right amount of dirty. Han var så underholdende og magnetisk, at han til fik sin egen anmelderose spin-off i Better Call Saul. I Nobody brutalt myrder og smadrer han alle på sin vej, og hans karakter kunne ironisk nok have brug for en korrupt og slimet advokat i fremtiden. I'd better call Saul! Michael Cera spiller altid en akavet teenage-dreng. Lige bortset fra den her ene gang i hans gennembrud som actionhelt, hvor han spiller en akavet teenage-dreng. I Scott Pilgrim vs. The World leverer Michael Cera den mest unikke præstation i en actionfilm, hvor han er gennemgående akavet og Michael Cera-agtig, men samtidig uironisk sej. Godt hjulpet på vej af enestående visuelle effekter. Jeg er sikker på, at det kan videnskabeligt bevises, at alle mødre gennem verdenshistorien på et tidspunkt har været forelsket i Colin Firth. Derfor var det forfriskende at se ham i Kingsman Secret Service, hvor han er fokuspunktet i en af moderne tids bedste action long takes. Melissa McCarthy ligner ikke en, der har lyst til at smadre dig. Hun ligner derimod en, der har lyst til at omfavne dig i et varmt, varmt kram og fortælle dig, at det hele nok skal gå. Og der er ikke noget i vejen med at bruge sit liv på at lave fjollede internetvideoer. Og hun ligner også en, der er forelsket i Colin Firth. Hvis du også synes, at hun ligner en, der i et årti har leveret super solide præstationer i underholdende film som Spy, The Heat og Ghostbusters, så har du også ret. Paul Rudd er verdens mest likeable mand. Altid nuttet, uskyldig og finurlig. I de første 15 år af hans karriere dukkede han simpelthen op i alle komediefilm, du nogensinde har set, hvor det mest actionfyldte han oplevede den tid var en bordtenniskamp mod Monica Geller. Indtil at Marvel så noget af det samme, som de så i Chris Pratt, og gjorde ham til Ant-Man. I know. Wasn't my idea. Denne skuespiller har dyppet tæerne i både Star Wars og Batman-filmene. Men det var først, da han tog den uvante rolle som Prime Mills i Taken-serien, at Liam Neeson redefinerede sig selv og den moderne actionhelt. Dermed blev det i hans karrieres efterår til hele 11 actionfilm. Og nu kræver det faktisk lidt redigeringshjælp som med tider for at få det til at ligne, at det faktisk er Liam Neeson, der udfører hans stunts. Det er svært i sig selv at gå fra at bare være den pæne pige i filmen, til at være en seriøs drama skuespillerinde. Derefter er det endnu sværere at udvikle sig til at være en generationsdefinerende actionheltinde. Men ligesom med andre på den her liste, så ringede Marvel en dag til Scarlett Johansson og tilbød hende en helt ny slags rolle, som The Black Widow, der blev en af de mest populære Avengers. De færdigheder, hun perfektionerede i den rolle, har hun viderebragt til film som Lucy og Ghost in the Shell. Der er mange, der kunne have været på førstepladsen her. Tom Cruise virker alt for lav til at kunne overmande nogen som helst. Keanu Reeves virker for sød, men lavere og sødere end dem alle er Matt Damon. It doesn't make any sense, sir. Why do I deserve to go? Som imponerede alle i filmen som Good Will Hunting og The Talented Mr. Ripley med en meget drenget charme. Men den dreng blev til en mand i The Bourne-sagaen. Her var der ingen vittige replikker, som vi kender fra Marvel. Jason Bourne er en bundseriøst og brutal actionkarakter. Og selvom man har set de her film utallige gange, så har Matt Damon stadig bare et ansigt, hvor hver gang jeg kigger på ham, tænker jeg, men du kan jo ikke slås. Men når man ser det i filmen, virker det bare evigt troværdigt. Er der nogen, vi har overset, skriv i kommentarfeltet, og husk at hoppe ind på arkaden.dk og lytte til vores podcast.